så var jeg. Jeg venter på jer. Det er bare... Mm-hmm. Så tror jeg. Jeg kan blive nødt til at aflevere det tilbage. Min mor og far kom op på skændens overflade. Min mor lå så inde på toilettet, og min far, han gik. Og jeg ved ikke, om han kommer tilbage igen. Jeg kan nok lade være med at sige det til dem. Jeg vil ikke have, det bliver skidt. Hvor tror du, min mor tror, min hamster er? Lad ham gå. Hans, lad ham gå! Hvad fuck laver I? Slap af. Okay, hvad vælger du så? Din møder. Det kan du ikke. Jeg tror, man må bede om, hvad man har lyst til. Skulle ikke det her? Hvorfor betyder Sofies mødom mere end min cykel og Maries hav?